Jeg har fået min egen telefonservice. Det har jeg prøvet. Det er mæve, du. Det er mæve. Ja, jeg kan bare ringe op og betjene mig selv. Ja, det er bare ærgerligt. Det er så dyrt. Dyrt? Min er sgu da gratis. Gratis? Skal der have bank? Med Danske Privat kan de uden gebyr ringe til telefonservice og bruge deres konti alle ugens dage fra tidlig morgen til sen aften. At nyde en is, noget læskende koldt, er også muligt. For den, som lider af isninger i tænderne. Følsomme tandhalser og isninger i tænderne modvirkes hurtigt og effektivt af Sensodyne Tandpasta. Anvend Sensodyne dagligt. Sensodyne Tandpasta anbefales af tandlæger og tandplejere. Alting bliver dobbelt så sjovt, når du får noget, som er dobbelt så lækkert. Milky, Milky Way! Alt det bedste fra mælken bliver pisket til en fyldig creme, omgivet af sprød kiks og lækker mælkechokolade. Nye Milky Way Crispy Rolls. De er dobbelt så sprøde og dobbelt så gode. Milky Way Crispy Rolls. Der er magi i mælken. Philips har opfundet den ultimative compact disc afspiller, CDI. Den spiller ikke bare musik, men også film. Den giver viden liv og løfter spillene ind i en helt ny verden. Philips CD Interactive. CDI. Uanede muligheder. Mød alverden i Ops. Mange spændende konkurrencer og alverdens tilbud. For eksempel 6x1,5 liter Coca-Cola eller Fanta. Kun 56,95. Og gourmetbestik til kun 3,95 per del. Spar 9 kroner. Og 3 liter Ariel eller 3x750 gram Ariel Futur til kun 68 kroner. Og 80's on the Rocks. CD'en med 18 af 80'ernes største hits. Yeah, baby. Dette brag af en CD fås udelukkende i Ops til kun 99,5. Ops, hvor i alverden finder du det billigere. Hvad gør du, når din håndlotion ikke virker ret længe? Eller når den er en evighed om at trænge ind i huden? Selvfølgelig Atrix. Ny Atrix Hydrogel med liposomer trænger ind på sekunder og virker i timevis takket være liposomer. Det var bedre. Prøv den nye Atrix Hydrogel. Rød og sort karat kaffe med den fyldige smag fra de nænsomt ristede bønner giver dig den bedste start på dagen. Den bedste start, når kaffen er karat. Never forget your first dime. You ain't nothing but a hound dog. Elvis Presley. The Essential Collection. 28 af hans allerstørste hits. For første gang samlet på et album. En hver bør eje mindst et Elvis album. Elvis. The Essential Collection. På torsdag giver Billy Cross et nummer og fortæller om det at blive ældre. Og Bent S. Andersen viser fræk tøj til kvinder på Myggens Hotel. Gruppen Nice Little Penguins tjekker også ind. Tjek ind hos Myggen torsdag 21.55.